Jan, vi er fjernsyn. Det er vi da Vi er også. fjernsyn. Du er lille bams. Jeg er Ja. tyk kødbams. Jeg er fjernsyn. Hej, grim menneske. Hej, din kæft, det er mig, der Hej, grim menneske. Det er mig, der Så råber fjerner på. den der hår. Vi skal ikke skifte kanal, så bliver vi meget sure. Så er vi nødt til at se boller på. Ja, så skal vi have spaghetti til morgenmad. Ej, ved du hvad, Jan? Ved du hvad jeg synes, vi skal i dag? Vi skal fortælle os om gode positive sider ved lavet i dag. Ja, og knæppe. Nej, vi skal ikke være for frække, vel? Og tag en anden på skridtet. Hvad er det bedste, du oplever i dag? Tænk på det bedste, du ved. Ja. Hvem er så hvor med i dag? Hvem er så god med i dag? Hvem er så god med i dag? Min dreng selvfølgelig. Min dreng. Fy for helvede. Ja, så kom I, og I må jo ikke gøre, at du ser jer. Ser han. Yeah! Yeah! Come on, baby. Come on. Yeah, come on. Come on. Bare shoot. Og så A, og så A, og så B, og så C, og så D, og så F, og så G, og så H, og så I, og så J, og så K, og så L, og eller men. Han mener, at jeg skal slet ikke på bøs. Jamen, skal vi ikke bare tage ham der singeren der, så skal vi slikke hans røv. Prøv at se her, nu er han fuldstændig væk. Se. Hvad skete der der? Se, nu er vi kommet i den anden fjernsyn. Højse, hvad er nu det? Hvad er det? Vi nu er frimærker. I frimærker. Nu er vi i Egypten. Nu er vi i Flickbook. Det er også godt at aflevere sådan noget. Jeg synes nu det. Nu skal vi spille guitar. Nu skal jeg spille guitar. Nu skal jeg spille. Nu skal jeg spille. Bom. Og så. Ja. Og så. Hvad gør? Jeg ved sgu ikke. Ja, jeg skal lige. Hej, jeg kan. Ja! Nej! Jamen, nu fik jeg masken. Hvad du faktisk? Nej, det er ikke sjovt. Hvad fanden er det? Mor! Jeg stopper mig. Det føles ikke ad. Nu er vi kommet på foto. Jeg gider sgu ikke have foto. Vi skal se grimme ud. Hej, det må jeg så undskylde, jeg savler ikke. Og nu er vi nede i vandet igen. Nu skal vi gøre. Ja! Sagde Nu også. kommer en farlig knipper. Farlig knipper. Nu er det storhåret. Nu er jeg klog. Satan. Prøv at se her. Prøv at se mit store hoved. Se min store pande nu. Så min store øjenbryn. Se min store hænder. Ja, det er Hvad kan sgu det? fuck, han er grim om dagen. Man kan ikke se os. Ej! Føj med det her. Fy for helvede, altså det giver. Nej. Jeg er semantisk nu. Det er min halvbror, ham der. Kom der nu. Kom halvbror. Ja. Halvbror. Kom her. Vi er vokset sammen. Vi er altså vokset sammen. Og det kan vi ikke tænke os for. Det er vi også meget trætte. Ja!